Mit navn er Allan, som Jens sagde, og kommer fra Molskov Svinehavl, og ja, det er lige et billede derfra. Vi driver to ejendomme hjemme ved os. Vi har vores sofarm, og vi har vores opdrætterstal, hvor vi sælger de fleste af vores avlsdyr fra. Jeg skal lige skynde mig at sige, at jeg har taget min far med i dag, og jeg har taget min kone med også. Vi arbejder sammen med Danbred, har gjort det i mange år. Vi har drevet avlscenter for Danbred siden 1987, så vi har været med i nogle år efterhånden. Vi har 1100 søer på ejendommen, hvor vi kører med ca. 800 landrejsesøer og 300 durokker. Det vil sige, det gør vi ikke lige nu, men det kommer jeg tilbage til. Vi sælger elyer, krydsningspolte, F1, polte, landrasser, durokker og så galtgris. Nu, det er jo lige pludselig blevet sjovt at sælge galtgris, så dem synes jeg, de skulle med i dag. Og hvorfor er jeg her så i dag? Det er et godt spørgsmål. De må have været vidt omkring for at finde nogen. Men vi har brugt EP siden sidste sommer. Vi har de sidste 7-8 måneder, der har vi lært meget om produkterne. Vi har fundet ud af, hvad de er gode til, vi har fundet ud af, hvad de ikke er særlig gode til. Vi vil meget gerne dele ud af vores erfaringer, for der er ingen grund til, at andre skal lave de samme fejl, som vi har gjort. Jeg er på ingen måde foderekspert, og hvis det bliver alt for teknisk, så kan jeg desværre ikke hjælpe jer. Så mine erfaringer, det er udelukkende ud fra, hvad vi ser i besætningen, hvilket nok også er spændende nok for mange. Der er det her med de her mirakelmidler, som vi alle sammen kender til. Vi bliver jo nærmest ugentlig kontaktet af forskellige firmaer, der kan kurere alting. Der er ingen grænser for, hvad der kan lade sig gøre. De lover os guld og grønne skove, men vi kniver noget med at leve op til forventningerne, når vi har implementeret produkterne, og vi har brugt det et stykke tid. Og ja, det er meget, meget sjældent, vi har fået noget godt ud af det. Og det er jo selvfølgelig trist, når et godt produkt, i deres øjne, ender med at gøre vores hverdag sværere. Så bliver det da utroligt svært at blive ved med at sælge det skidt. Men vi er jo altid åbne over for nye muligheder, fordi det skal vi jo være som svineproducenter, og hvordan, det er jo sådan, vi skal overleve. Og jeg ved godt, det er måske lidt uretfærdigt at tage det her slide med mirakelmidler og kalde EP et mirakelmiddel, men ikke desto mindre, så er det sådan, det bliver set af mange kunder rundt om i Danmark, fordi det kan jo ikke passe det her, at du ændrer lidt i det her foder, og så kører det. Så det er jo desværre den kategori, de kommer i fra start. Ja, men vores start med European Protein var en lille smule atypisk. Jeg mødte helt tilfældigt med Thomas nede ved Danish Pig Academy i Herning. Vi var begge to dernede i forbindelse med noget eksportsalg. Jeg repræsenterede Danbred, og han European Protein. Efterfølgende havde vi jo flere møder, Jens, Thomas og jeg, omkring noget samarbejde og hvordan vi kunne udvikle de her eksportmarkeder sammen osv. Men det endte med, at vi faktisk begyndte at bruge produkterne derhjemme, frem for at vi indledte et voldsomt samarbejde på eksportmarkederne, i og med at jeg stoppede i Danbred cirka dengang. Så Jens og Thomas, de mødte op en dag på Mors, og ja, så gik vi i gang bagefter. Det er jo noget af det, vi nyder godt af, med noget personlig kontakt med nogle af dem, der rent faktisk ved noget om, hvad produktet kan og gør osv. Vi havde også vores dyrlæge, Hans Bundgaard, og Vestjyllands andel med helt fra starten af. Hans Bundgaard er en af Michaels kollegaer fra Porcus. I dag, der kører vi med 4% EP199 i vores strækthedsblanding, 9% i D-blanding, og så 8% EP100, 8% EP200 i vores smågrise 1. Smågrise 1-blandingen er også den, vi bruger i farstallen, når vi fodrer der. Smågrise 2, nu har jeg ikke lige skrevet kilo på, det
Det ved I helt sikkert selv. 8% EP også, og i smågris 3 også 8% EP. I afprøvningen er vi lige begyndt at hælde 4% i os. Bare fordi vi kan. Og fordi vi har en idé om, at det måske kunne hjælpe på ben og så videre. Så det er et forsøg, vi lige har sat i gang. Jamen, hvad ser vi i besætningen? Altså først og fremmest skal jeg sige, at det er svært for mig at sammenligne med før og efter vi begyndte at bruge produkterne fra European Protein. Og det er det, fordi at vi sidste år gennemgik en sanering derhjemme. Vi fik desværre noget træls PAS ind med noget luft, som vi lige skulle have ud. Det endte med en total sanering. Vi købte nye dyr ind. Og ja, det tager så lidt tid at komme op igen. Jeg tror, vi fik de første dyr ind i en gang i maj, starten af maj sidste år, ikke sådan noget? Ja. Så det er jo først nu, at vi er ved at være virkelig oppe i fuld produktion med anlægsøer, og jeg skal komme efter. Det kan også være en af grundene til, at vi måske derhjemme har kunne se en lidt hurtigere effekt af problemet, fordi vores staldanlæg har jo været rent. Vi har fået rene dyr. Det kan godt have noget at sige. Det er noget, vi har snakket meget med Jens om. Fordi vi har kunne se mange positive ting ved det her. Det kunne altså godt være en af grundene til, at vi har set det så hurtigt. Helt grundlæggende så er vi meget overbeviste om, at vores søer, de malker væsentligt bedre nu i forhold til før, da vi kørte med en traditionel blanding i diegivningsperioden. Vi har ikke de der små mus længere, som vi fik før i tiden. Variationen er blevet væsentligt mindre. Altså, den store gris er væk, og den lille gris er væk. Og det gør alting væsentligt lettere under faringen i første alder. I dag, det er blevet nemmere for os at kulde ud i ovnen, fordi vi ser, at søerne er mere friske. De malker bedre lige efter faring. Det har vi altid slåsset lidt med, specielt med de renrasser, med at få dem i gang. Men det er altså blevet væsentligt nemmere, og vi giver dem i dag en 13-14 stykker efter faring, og det går rigtig fint. Nu lyder 14 ikke specielt meget, men nu skal vi igen huske, det er renrasset søer, vi har med at gøre, og det er altså nogle lidt mere stadige bæster at have med at gøre indimellem. I vores farstal, der kører vi med unifeeder i alle stallene. Og det tror jeg, der gør sådan en som Michael helt vildt glad. Nu kan vi høre, at vi skal give dem masser af foder, og det er det, vi gør. Vi laver jo selv vores smågrise-1-blanding. Og det er sjovt, for efter vi har fået EP100 og EP200 i vores smågrise-1-blanding, og vi vel og mærke bruger vores egen frem for at købe alle mulige dyre mirakelmidler af, jamen, der går det faktisk helt enormt godt med at klemme foder i de her grise. Vi begynder cirka ved dag 10 med foder, inden det kører vi med noget jernekstrat og noget sager. Men vi er faktisk helt oppe på omkring 1,5 kilo foder om dagen inden fravænding den sidste uges tid. Og der kan I kan se, at det er lidt svært at se. De står, smågrisene, når de ikke ved, hvad de skal lave, så står de gerne under de her automater og venter på, at de kører. Men der er fuldstændig slikket normalt. Det mener vi også, det giver os en meget stor effekt efter fravænding, fordi dyrene går ikke i stå, når vi fravænder dem. De ryger direkte over i foder og kører videre. Generelt vil jeg sige, at smågrisene, de trives. De er fine, de er runde, de er røde, lyserøde. Men vi har stadigvæk diarré. Vi har stadigvæk en lille smule diarré. Fødselsdiarré har vi ikke specielt meget af mere. Det er ved at være meget, meget, meget let. Nu sagde Thomas før med noget proteinshow, at nu skulle man huske at få det rettet ind, så det passer med, hvad man gør nu. Det kan jeg kun opfordre jer til på det stærkeste, fordi det slåsede vi noget med til at starte med. Vi havde for meget i. Det drillede os enormt meget i første alden. Vi har også stadigvæk en smule turbokoli
store pattegrise, der lige pludselig vælter. Og det er nok det største problem, vi har lige nu. Det er ikke et stort problem, men det er det, vi ser hyppigst af diarréformer. En anden sjov ting er, når vi kommer ind i farestallen nu og skal fodre. Vi har en hel masse små sektioner med 22 stier i hver. Når vi kommer ind og trykker på knappen, nu er der foder, så whoopty, så står alle søerne op. Og det gælder både durokker og landrasser, og lige nu har vi faktisk også lidt Yorkshire. Det er lidt sjovt at se, fordi sådan plejer det altså heller ikke at være. De er meget, meget mere friske, meget mere aktive, end hvad vi har set før. Og det er en af de ting, jeg synes, der er dejligt at se, når jeg kommer ud i stallen, at mine søer de hopper op og ser godt ud. Hullet på søerne har vi fået nemmere ved at styre os, vil jeg sige. Og det her det er en af de mindste, smalleste, jeg kunne finde overhovedet. Og det vil jeg jo nok før i tiden kategorisere som en normal så. Igennem hele diegivningsperioden, der har de en voldsom appetit. Og det er os, der sætter begrænsningen, og ikke solen i dag. Det har altid været lidt en balance med, at vi vil gerne have trykket så meget foder i dem som muligt, for at igen de her landrasser, de ikke skulle blive til ingenting, for de havde det med at blive til sådan nogle cykelstyre, du ikke kunne bruge til en skid bagefter. Men i dag, der tager de det, de får, og de æder bare det ud af. Og igen, det har været en af vores største problemer, at vi har fodret dem for hårdt, fordi de kunne æde det, og så har vi fået diarré den vej igennem, fordi mælken har for meget protein i. Vores søer, de er... Ja, hvis det er det mindste, vi fravænder, så kan I selv regne ud, hvad der sker. Altså, hvis vi fravænder 100 søer, så kommer 98 af dem i brunst eller noget i den stil. Lige på klokkeslættet. Det er vi meget, meget, meget tilpas med. For der har vi altså haft mange, der har stået over før i tiden, fordi de har malket sig selv ihjel. Det er jo sådan med en landrasse så, at hvis du presser den, så bliver den bare ved med at give mælk. Den har ikke nogen stopknap. Så den vil hellere slå sig selv ihjel, end den vil lade det gå ud over smågrisene. Hvis du gør det samme med en Yorkshire, så er det lige modsat. Så lukker den bare for mælken. Så kan de der smågrise, så kan det være lige meget. Og der er fordele og ulemper ved begge to. Foderforbrug, altså det her, det er sådan en lidt grov kurve over, hvordan vi kører i farestallet. Og vi begrænser dem alle sammen ved 7,5 kilo svarende til cirka 8 foderenheder. Så kører vi ikke længere op. Jeg vil ikke sige, at vi sparer foder i farestallen i forhold til, hvad vi gjorde før. Men jeg vil sige, at det er blevet mere ensartet. Før, der kunne vi nemt have nogen, der røg op på 10, 11, 12 foderenheder, og så havde vi nogen, vi kun kunne få en 6-7 stykker i. Det gjorde det skidesvært at fodre i farestallen, fordi hvis du ikke var 100% over de her automater og fik stillet det hver eneste dag, jamen så kunne du sætte sådan en hel stald bagud og sætte dem i stå. Det er blevet væsentligt lettere i dag, fordi vi følger stort set kurven slavisk, stopper på 7,5 kilo, og så er det mere eller mindre det. Der hvor vi sparer foder, det er i vores drægtighedsperiode. Det her det er en kurve, min kone lavede, inden vi begyndte at få anlægsøer. Vi troede, vi skulle køre sådan her, og det viste sig så, at det skulle vi ikke. Vi ligger væsentligt lavere i dag, med durokkerne nede på omkring 2 kilo, og de renrasser nede på en 2,2 kilo, eller noget af den stil. Så en 10-15% vil jeg tro, vi sparer i drægtighedsperioden på foder i gennemsnit. Og vi bliver ved med at justere nedad, fordi søerne bliver ved med at holde hul, og bliver ved med at være flot. Og en af de helt store forskelle, jamen det er jo, vi har jo ikke noget, vi skal have repareret her i starten. Vi har jo ikke et hul, vi skal have genopbygget i forhold til, hvad vi havde før, hvor vi var nødt til at presse det meget fra starten, og hvor vi rent faktisk mistede nogen på benene på grund af det, fordi vi pressede dem for hårdt. Det koster, når man skal reparere i stedet for at forebygge. Ben. Vi har undret os rigtig meget derhjemme over, hvor flotte vores dyr var blevet, hvor fint de gik på benene.
og hvor lidt vi egentlig sorterede fra på grund af ben. Det har vi ikke rigtig kunne forstå, hvad det har skyldes. Så for en 3-4 uger siden, så kom Jens jo lige så stolt med en hel stak papir, men nu vidste han lige, hvad det var, der var sket. Nu havde han beviset. Altså, der er jo et eller andet, der tyder på, at når du bruger de her European Protein produkter, så optager du mineraler og så videre bedre. Og før Jens kunne fortælle os, at det sådan hænger sammen, faktisk lang tid inden det, der havde vi allerede set det i besætningen. Altså, et eksempel, det er cirka 5-6 uger siden, vi begyndte at sætte landracepolte ind i vores løbeafdeling fra vores egen produktion igen. Og vi har nok på den gode side 100 til at stå nu. Og vi har ikke behandlet en eneste for dårlige ben endnu. Det skal nok komme, selvfølgelig skal det. Men det er altså lidt, det er vi meget, meget tilpas med. At der ikke er en, der driller. Det samme ser vi, når vi skal sortere dyrene efter afprøvning. Jamen, vi kan faktisk koncentrere os om indeks nu, og ikke om eksteriør, som vi før skulle kigge rigtig meget efter, for der var rigtig mange, vi skulle kassere på grund af eksteriør. Og vores vældige Duroc, her er det lige nøjagtigt samme historie. Altså, der er bare flere af dem, der kan godkendes som salg af avlsdyr. Og det er det, der gør det sjovt for sådan nogen som os. Det er, når vi kan sælge dyr som avlsdyr, ikke som slagtsvin. Fordi det er nogen hulens dyr og slagtsvin at lave. Så er der en røde nogen. Du får jo ikke andet 13, 14, 15 af dem om året per så. Så det er træls, når de ryger den forkerte vej. Vi vil jo også gerne levere så gode dyr, som vi overhovedet kan til vores kunder. Jo. Så det her, det er jo win-win hele vejen rundt. Og lidt produktionsresultater, altså det her, det er lidt svært for mig at dele noget med jer, fordi igen, vi kører avl, og vi har lige saneret, og det meste er bygget på første læks, ikke også? Men vi har i snit fra vi startede haft cirka 16, eller præcis 16,2 levende fødte, 0,9 dødfødte, og faringsprocenten har lagt på 83,5. Vi købte alle poltene ind på én gang, 1200 styks på én gang. Og det er sådan, det er, når man avler, så vil vi have dyrene ind, vi vil have lukket, vi skal ikke udsætte os selv for risici ved at introducere flere dyr. Men det går selv sagt ud over resultaterne. Det kan ikke undgås. Men på trods af det, så er vi faktisk meget godt tilfreds med, hvad vi har opnået. For endnu, vi har prøvet at sanere før, og der var meget, meget stor forskel dengang fra, hvordan vi ligger i dag. Vi er helt sikre på, at resultaterne de bliver meget, meget bedre. Og vi kan jo se nu, vi har anlægssøer. Her i weekenden havde vi over 21 totalfødt på anlægssøerne i gennemsnit. Så det her det kommer virkelig til at rykke sig. Også selvom at det lander også ved at mærke. Altså drukker er der ingen grund til at snakke om, fordi det bliver man deprimeret af. Så har vi lidt på nogle smågrise her. Altså, vores landrace er i gennemsnit 77 dage ved 30,5 kilo. Og det er målinger direkte inden fra Sikkesa. De tager 1121 gram fra 30 til 100 kilo for ånderne, og så grisen lidt mere. Jeg tror faktisk, det skulle have været omvendt, det der. Og det er lige meget. Durokkerne er lidt hurtigere, 72 dage med en gennemsnitsvægt på 30,6 kilo. Og de tager sig så de her 1350 for en rund og en sogris for 1288. Det er nogle forholdsvis easy tilvækster, men der er stadigvæk en variation. Så dem der tager mest, de er jo op på 1,678 kilo jo. Og så er det altså en fordel, hvis de har fået de mineraler og så videre, de skal have for at få nogle stærke dyr, fordi det er altså hårdt beskåret. Zink. Vi kører stadigvæk med zink derhjemme i vores smågrise 1. Ikke i farstallen, men vi gør i smågrise 1 blandingen i klimastallen. Vi skruer langsomt ned, og vi er på et lavt niveau nu, og det er noget af det næste, vi skal til at arbejde på.
Fordi det har faktisk vist sig, at derhjemme er det en af folkene, der blander smågrise 1. Og ikke klar over, at der skulle zink i. Så vi har faktisk kørt en del uden zink, har vi fundet ud af. Og det er jo det, der ingen der har kunne se overhovedet. Så jeg tænker, at vi skal til at prøve til med at prøve at fjerne det fuldstændig. Udfordringer. Altså selvfølgelig har der været udfordringer. Det er der slet ingen tvivl om. Men den største udfordring for os har været optimering af de blandinger, vi allerede havde. Vi var en af de første avlsbesætninger i Danmark, der tog det her ind til vores søer, alle produkterne på én gang. Og det gav en lille smule problemer, fordi at optimere til krydsningssøer og renrace, det er to vidt forskellige ting. Der er lidt, man lige skal tage højde for her. Det har specielt været vores digeblanding, der har drillet til at starte med, og det har været noget med noget protein. Smågrisblandingerne har kørt meget mere fornuftigt, men her har vi også været nødt til lige at skulle ind og justere en lille smule. Men det kører rigtig, rigtig godt i dag, og vi har fået løst det. Men Jens, han har altid været god til at supportere os, og har taget telefonen hver gang, vi har ringet, også selvom det har været far, der har ringet. Det er ikke altid godt, når far begynder at ringe rundt til leverandøren. Men Jens, han har altid en forklaring klar. Sjov nok. Jeg ved ikke, om han sidder og skriver på det hver aften, hvad han skal fyre af dagen efter. Men altså, Jens, han har været rigtig god til at få os til at blive ved med at tro på projektet. Og hjælpe os tilstrækkeligt. Og hvis der er problemer, så kommer han. Men det skal de have ros for. Det hjælper mig, at man kan få den support, der skal til. Det var det, jeg havde at sige om vores lille produktion. Så ja, det var det hele.